Altså, det var fedt at være med i Unge Dramaturgiet, fordi at man ligesom også fik indflydelse på, hvad man kunne byde andre unge, altså hvad man føler, der rører sig i sig selv, og så også kunne altså, ja, prøve at give det videre måske. Ja, udover så at vi de unge, så det egentlig er en festival for os, så synes jeg også, det er vores opgave at bestemme, hvad for nogle stykker vi skal se her. Vi så jo Fishtale en gang i april. Ja. Mig og Fiona. Ja. Og altså, vi var bare blæst bagover, helt tror jeg. Ja. Ja, altså hele turen hjem, det var bare, altså vi snakkede. Ja, vi var helt op at køre, og rørte os. Altså, og I havde været inde og se noget helt andet, så vi skulle ligesom blive enige om, hvilken form forestillinger vi ville vælge ud. Og altså, inden aprilfestivalen kendte vi jo slet ikke hinanden, så det var sådan, det var meget rigtigt. Men det var vildt hyggeligt, altså sådan, også det der med sådan, at lære hinanden at kende. Ja. Og vi har altså, allerede en ting, som vi ved, vi har til fælles, men det er også bare nice at møde andre mennesker, som også godt kan lide at lave teater. Men det er egentlig lidt sjovt, jeg kom til at tænke på, sådan, vi har jo egentlig ikke valgt noget, som er linært dramaturg. Overhovedet. Nej, jeg har virkelig været glad for sådan en montage, og det der med, sådan, hvis man skal forklare noget til unge mennesker, er det ikke nødvendigvis altid noget, der kan forklares med en linær fortælling, for at kunne sammensætte et billede. Altså. Det er jo også selv sådan, vores unges liv, det går ikke bare. Ja, det er det, jeg overhovedet ikke lige. Altså, den, det var ikke så meget til diskussion. Vi var forholdsvis enige. Ja. Jeg har jo været inde og set nu, og det er den bedste forestilling, jeg nogensinde har set i mit liv. Der er meget, der skal bearbejdes på en eller anden måde, og nu kan jeg også mærke, altså nu havde jeg jo mange af mine teatervenner med og inde og se den nu, altså, og det var virkelig vildt at se, hvordan de altså, blev ramt af det, at det viser virkelig, at det er målgruppen, altså, og det, altså, det er virkelig noget, der rører sig blandt mange. Det var virkelig fantastisk. Altså. Jamen, det er meget rørende at høre jer snakke om det, fordi det er jo virkelig det, altså det er jo virkelig det, vi gerne har villet, men man kan jo altid godt blive i tvivl om man nu alligevel er for gammel til at om det nu rammer eller sådan, ikke. Og vi har jo også været ude at spille, hvor det tydeligvis enten ikke rammer, eller rammer et hårdt skjold, som det lige skal trænge ind igennem, hvor der i hvert fald er en masse facade, som gør, at man ikke kan vise, at det rammer. Og så kan man jo også godt blive i tvivl om det nu så i virkeligheden er værre for dem, der så sidder og føler sig ramt, når 80% sidder og sådan her. Men det er derfor, vi gør det, og vi gør det for dem. Eller sådan, og jeg tror også, at det trænger ind et eller andet sted. Bare ikke alle, der lige kan rumme og være så åbne, som I tidligere være. Eller sådan op og sådan. Ja, vi er glade. Det er vi. Men jeg tror også, vi skal gøre lidt. Ja, det forstår jeg godt. Igen lige om lidt. Ja, det gør jeg. Det skal I have lov til. Det er dejligt, at I inviterede os. Ja. Det er vi virkelig glade for. Det er fedt at komme her. Ej, hvor godt. Jeg tror, der er mange, der er glade for, at I er her.